Yay! Velkommen til Skriveoption. Ja, og det jeg har tænkt, det er, at de første her 3 kvarterer, så har vi lige nogle øvelser, hvor I selv skal sidde, og jeg giver jer nogle stikord og noget, og det kører. Og så efter pausen, så hugger jeg op som 2 og 2, og så skal I så skrive ud fra den andens nummer. Okay. Så altså, I må gerne sådan lige tænke over, at der er en anden, der skal læse det, I kommer til at skrive nu her. Jeg er en hund gennem byen, brækker ben på byens bystander, et lummert lommeur, tik-tik, tid til thirst trap på TikTok. Jeg er en gammel gamer og sætter 2. klasse i skakmat, mens jeg tilfreds fløjter i flyet til Filippinerne. Mens jeg skider flæk på folk, der ikke vil forstå, stille fletter fingre med lejen. Det er at leve livet og lede livet i en retning, hvor jeg kan lade livet leve og lære lidt. Læse tankerne på en løgnhals og se igennem ham Gerard Aus og Disney-dans til musik, der giver mig store ører som Mickey Mouse. Lad tankerne fylde hovedet ud og løbe væk fra min ejer, væk fra mig selv, for jeg er en hund gennem byen, og min indre køder er fri. Wow. Meget digterfedt lige at klippe den af der.